Ole Thomsen, det her opgør mod HK, som jo altså ender med 1-0-sejr, vil du betegne det som tyveri ved højlysdag? 100%. Jeg er faktisk lidt nervøs for at stå her og blive interviewet lige nu. Vi skal hurtigst muligt afsted, for det var virkelig vildt. Ej, jeg kan godt forstå, hvis HK er bitre. De har jo bolden, jamen det ved jeg ikke, 80-85% af tiden. De spiller en frygtelig første halvleg og kommer til halvleg med 0-0, og så får jeg jo det røde kort. Eller ja, det gør han jo i første halvleg, undskyld. Men så derfra, der synes jeg egentlig, vi laver en god plan. Og der holder vi HK fra fadet. Altså, de har en på stolpen, og de har også en på overlæggeren i samme sekvens. Men det synes jeg, der er det, de har. Og ellers står vi egentlig mega, mega godt. Kompakte, tætte, løser det rigtig, rigtig godt, så rummene er rigtig små. Og de får ikke kreeret det, man kunne forvente i forhold til at være i overtal. Og så havde vi en Jonas Hansen, der får debut efter startopstillingen i turneringen efter 2,5 år i truppen eller længere. Og så scorer han ned med. Det er jo helt, helt fantastisk historie. Jonas han står klart og tydeligt i forhold til hele hans forløb om at lykkes på den måde, som han gør i dag. Men hele holdet shiner for vildt i at på den måde kan lukke ned og være en halvleg i undertal og så formå at vinde. Det er vildt, og det er sådan, man er helt... Ja, man er helt tom sådan indeni, fordi det var en lang anden halvleg, men at det så bliver så fantastisk, som det er jo, jamen, det er helt ubeskriveligt.